24 liter mælk til det nye på tredje. Det er en fejl. Nå, det var da på tide. Jeg var lige ved at blive bitter. Ja, kom bare indenfor. Ja, vi kan stille dem lige herovre. Pas lige lidt på. Hvis du træder hul, så får vi altså karamelskade. Deler du så mælk ud til nogle kendte? Ja, Holly vil så gerne være kendt. Ja, for sine gode nødder. Hvad så, fiskeøje? Kan du holde gattetungen lige i munden? Blalalala. Tak for kakao. Du har en plet. Hvad har? Gænkebar. Juppi, der er slik, brother. Men selvom vi er lidt forskellige, så er det jo dejligt, at vi har så meget til fælles. Skulle vi lige tage den en gang? Ja! En for alle. Og 4 for 20.